Jeg bor i udlandet. Jeg bor i udlandet. Jeg har en chance for at studere i udlandet. Jeg har en chance for at studere i udlandet. Det er din sidste chance. Det er din sidste chance. Det er den sidste dag i ugen. Det er den sidste dag i ugen. Tirsdag er en af ugedagene. Tirsdag er en af ugedagene. Vi spiser frokost sammen hver tirsdag. Vi spiser frokost sammen hver tirsdag. Der er grøntsager til frokost. Der er grøntsager til frokost. Kokken forbereder grøntsagerne. Kokken forbereder grøntsagerne. Jeg forbereder kødet. Jeg forbereder kødet. Hun skar kødet i små stykker. Hun skar kødet i små stykker.